den er bedre, det der. Den er god, den der. Ej, det der... Hvis du kan ramme det samme. Skat, nej, den der. Det der får vi det noget bedre af. Der smiler vi mere. Prøv at gå 2 frem. Nej, du får kun halvdelen af bilen med. Men jeg vil ikke se. Det er da lige meget. Okay, så tager vi en ny. Så sørg for at få hele bilen med. Ja, okay. Smil, skat. Gider du ikke lige holde den her? Jeg skal lige finde ekstra nøglerne. Ej, undskyld, skat. Undskyld. Det er okay, skat. Jeg ved godt, det ikke var med vilje. Er du sikker? Ja. Er der noget i vejen? Nej. Jeg tænkte bare, det er bare nyt for os, det her. Jeg vil helst ikke have, det går for stærkt. Men synes du, det går for stærkt? Nej, synes du? Nej, det synes jeg ikke. Hvad, giver I to lige en hånd med, eller? Hvordan skal vi nogensinde få styr på alt det her? Vi tager det bare, som det kommer. Jo, min skrivebord skal stå derovre. Okay, herr Nørd, nu skal du så ikke lige skrive på en opgave før om lang tid, så... Kaldte du mig lige nørd der? Nej. Du tænker da heller aldrig på andet. Det gør jeg da. Nå, som hvad? Der er nøgen, for eksempel. Nej, du får ikke noget nu. Vi skal først have styr på alle kasserne. Jo, det kan lidt. Hej, skat. Har du haft en god dag? Det var en lang dag. Jeg har skrevet på opgaven. Det kan jeg godt forstå. Og du husker at betale den der regning, vi har fået? Ja, jeg har betalt den. Jeg tror ikke, de når at lukke for strømmen. Okay, godt. Og hvordan går det med bacheloren, søde? Det går okay. Eller, jeg er noget halvvejs. Men jeg ved sgu ikke, hvordan jeg skal komme videre. Hvad så, skat? Ikke noget? Jeg havde bare lige lyst til et kram. Skat, jeg ved godt, det er dumt at spørge om, men kan jeg ikke få dig til at tage resten af opvasken? Så kan jeg nå at skrive lidt mere på opgaven. Så har vi også tid til at være sammen senere. Okay, men så skal du også love det. Det lover jeg. Tak, skat. Skat, du lovede, vi havde tid til hinanden. Du så med din opgave hele aften. Jamen, jeg sover ikke. Jo, du gør. Nej, jeg gør ikke. Hvis jeg sover, vil jeg ikke gøre det her. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Hej. Er den her plads ledig? Ja. Undskyld mit råd, jeg kan lige flytte det lidt. Det gør ikke noget. Hej, jeg hedder Christian. Sofie. Er du ny her på studiet?
Nej, jeg er i gang med forberedelserne til min bachelor, så helt ny er jeg ikke. Okay. Jeg har bare aldrig set dig før. Jamen, der går jo også over 1000 mennesker her, så... Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men jeg vil se dig til en af festerne. Okay, det er virkelig ikke for at være ubehøvlet eller noget, men jeg skal nå et tog, og jeg har bare en masse lektier, jeg skal have lavet inden, så... Ja, det kommer man ikke udenom. Så er det godt, der også bliver en fest dertil, ikke? Ja. Kommer du til festen på fredag? Ja, jeg har tænkt at tage herud med nogle veninder. Så kan det være, vi ses der. Man ved aldrig. Jeg giver en drink. Jamen, han var faktisk ret sød. Han prøvede bare lidt for meget. Men jeg synes faktisk, det var lidt charmerende. Hvad? Nej. Ja, jeg ved, han kommer til festen på fredag, så kan du se ham der. Ja, han er sikkert lige noget for dig. Okay, så må du hygge dig, ikke? Drik ind for mig. Ja. Nej, Michael har lavet mad til mig i aften. Jeg glæder mig så meget til at hygge med ham. Okay, vi ses, smukke. Hej, hej. Hvad skal vi lave i aften? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke rigtig tænkt på noget. Hvad synes du om maden? Det smager godt. Jeg troede bare, du lavede lasagne. Ja, det er også plain, men jeg vil hellere lave fisk. Det har jeg lige lyst til i dag. Desuden er det sundt. Ja, det var da også sødt af dig. Du ved bare godt, jeg ikke er særlig vild med fisk. Nej, det vidste jeg da ikke. Det har jeg sagt før. Er du allerede mæt? Du virker altså lidt ved siden af dig selv her til aften. Hvad? Jeg synes bare, det er utroligt, du ikke vidste, at jeg ikke kan lide fisken, og har sagt det så mange gange. Det må da meget undskylde. Altså, bare kan lave en god middag til dig. Det ved jeg også godt, men derfor undrer jeg mig bare stadigvæk. Så lad mig gøre det godt igen. Hvad har du lyst til at lave i aften? Det ved jeg ikke. Jeg kunne godt tænke mig, at du fandt på noget for en gangs skyld. Okay, så lad os til biografen. Det er da lang tid siden, vi har været i biografen. Jeg vil bare gerne lave noget sammen med dig. Hvor vi bliver underholdt af en skærm, og så er det mest uoriginale, du kan finde på en tur i biffen eller i teateret. Hvor kom den fra? Hvad mener du med det? Den der attitude der? Jeg har da ikke nogen attitude på. Jeg beder dig bare om at finde på noget, vi kan lave. Og det gjorde jeg da også, men det var åbenbart ikke godt nok. Slap af, Michael. Du behøver ikke at råbe. Det gør jeg heller ikke. Altså, jeg vil bare gerne lave noget sammen med dig. Og jeg vil også godt lave noget sammen med dig. Men det, jeg foreslår, det var bare ikke godt nok, altså. Du hakker ned på det med det samme. Og hvis det er så dårligt, hvorfor ringer du ikke bare til veninde i stedet for? Jeg savner at lave noget sammen med dig. Jeg savner en kæreste, der forstår mig. En, der ved, hvad jeg tænker. Så jeg forstår dig ikke. Det er fandme ikke fair, Sofie, altså. Jeg har fandme altid været der for, når du har været ked af det, når du har brug for at snakke. Bare glem det, Michael. Du forstår det ikke alligevel. Jamen, hvad er det, jeg ikke forstår, Sofie? Jeg gider ikke altid at fortælle dig, hvad du skal gøre, og hvordan du skal gøre det. Jeg er bare skide træt af det. Det behøver du da heller ikke. Du behøver ikke at sige noget. Du er så dum, Michael. Du forstår ikke en skid. Undskyld, Michael. Det var ikke pænt sagt. Jeg forstår bare ikke din måde at reagere på. Nej, det var også rigtig dumt. Bare glem det. Glem det, hvordan skal jeg glemme det? Der er jo tydeligvis et eller andet galt. Og jeg ved ikke, hvad det er. Nej, men jeg har bare haft en rigtig dårlig dag, og så kommer jeg til at lade det gå ud over dig. Så er der ikke noget galt. Nej. Sikker? Ja. Hej, skat. Hey. Hej. Hvad siger du til, at jeg pakker en kurv med lidt mad, og så tager vi til stranden? Men det kan jeg ikke. Jeg skal være sammen med Liv i dag, og senere skal vi til fest. Nå, hvad er det for en fest? Er det hele dagen, eller hvad? Ja.
Og det er hendes fest. Nå, okay. Det var da ærgerligt. Det skulle du have sagt noget før, så kunne jeg også have lavet en aftale. Jamen, jeg har da også sagt det. Du hører bare aldrig efter. Så ved du, hvordan jeg har det, når du sidder hele dagen foran din computer. Det keder jeg ikke faktisk, Anne. Er du stadig sur på mig? Ja. Jamen over hvad, Sofie? Jeg troede, vi var over det der. Nå, jamen, så kommer jeg da bare lige over det. Men lad os snakke ud om det, og så det gider jeg ikke, at vi går sur på hinanden. Okay, så vi skal så snakke, når det passer dig, men når jeg vil, så kan vi ikke. Nej, jeg siger bare, at vi skal snakke om det, så vi kan få det ud af verden. Okay. Så starter du. Jamen Sofie, jeg ved ikke, hvor jeg skal starte henne. Altså, jeg ved ikke, hvor du stadig er sur. Nej, det er jo det, Michael. Du ved ikke en skid. Du forstår ikke, hvornår der er noget galt, med mindre jeg kommer og fortæller dig det. Og jeg sagde så sent som i går til dig, jeg ikke gider at komme og fortælle om, når vi skal snakke tingene ud. At det skal være mig, der kommer hen til dig og siger, hey skat, jeg er lille ked af det. Gider du ikke lige holde om mig og give mig lidt kærlighed? Nej, du har ret. Jeg ved ikke, hvad fanden der er galt, altså. Er du ikke sød at sige, hvis det er noget, jeg har gjort? Jeg føler, at vi glider fra hinanden. Når vi kysser, så har det ligesom når jeg kysser min tante på kinden. Og vi er ikke engang sex længere. Kan du huske, hvornår vi sidst havde sex? Du føler, vi glider fra hinanden. Og hvad bygger du det på, Sofie? Du bygger det på sex og kys. Og så skal det dig, der ikke gider at have sex. Ja, måske er det, fordi jeg ikke tænder på dig mere. Hvad fanden skal det betyde? Er der noget, du ikke fortæller mig, Sofie? Har du mødt en anden? Nej, jeg har ikke mødt en anden. Har du sammen med en anden så? Du har ikke lavet en klister på den telefon de sidste 2 uger. Du er bare for meget, du er. Jamen Sofie, jeg gider ikke dit pis mere. Hvad er det, der er galt? Michael, jeg synes, vi kan holde en pause. Jeg tror, det er det, jeg har brug for. Det tror jeg ikke, det er. Og drop det der pausepis. Enten så vil du mig, eller så vil du mig ikke. Hvad er der sker, Sofie? Hvis du har så fucking dårligt, så kom dog og sig det til mig. Nej, det burde bare ikke være nødvendigt. Hvor fanden skal jeg helt herud hver gang, før du forstår noget som helst? Hvorfor skulle du kalde mig onde ting og tro mig pauser og alt muligt? Det sommer sgu da helt vildt. Det er fandme ikke ret til at sige. Stop, Sofie. Jeg gider ikke se på dig mere, Michael. Gå din vej. Gå! Gå! Hold nu op, Sofie. Hvad fanden laver du? Du er så fucking langt ude, mand. Jeg gider dig ikke mere, Michael. Så fat det nu. Jeg går nu. Hvad ved du, hvad jeg skal sige? Bliv, Michael. Skal vi ikke bare sætte os her? Jo. Hvad? Har du egentlig hørt noget fra Sofie nu? Nej. Overhovedet ikke. Hvordan er det? Det er vel okay. Jeg tror stadig ikke, jeg har fattet det, men det kommer vi nok på et eller andet tidspunkt. Det skal nok gå alt sammen. Det går også bedre nu. Jeg er snart færdig med opgaven og glæder mig sindssygt meget, siden jeg er færdig. Der kan du bare se. Du har vel ikke tænkt, at jeg skal komme med den gamle kliché om, at modgang gør stærkere, vel? Ikke hvis jeg kan være fri, og desuden har du den der for far. Ved du, hvad jeg tror, du har brug for? Brug for at komme lidt ud og møde andre mennesker. Glemme alt om hende, Sofie. Og så tænk lidt mere på dig selv. Du har nok ret. Det kan godt være, det er det, jeg har brug for. Skal jeg ikke give den første så? Okay. Lad os gå og få en bajer så. Ja, du skal sgu nok klare den. Jeg er stolt af dig, bror, mand. Jamen, der er lige åbnet et nyt sted nede i Nyhavn. Kælderen lige under, du ved. Det gamle Hongkong. Hongkong? Nej, vi skal sgu da ikke på luder, bare. Tænker du stadig på ham? En gang imellem. Savner du ham? Både ja og nej. Jeg ville bare ønske, at vi ikke havde afsluttet det hele på den måde. Det forstår jeg godt. Men der er jo aldrig et godt tidspunkt for et brud. Nej, det er du måske ret i. Jeg fortryder bare virkelig det, jeg gjorde. Han ved godt, du ikke mente det på den måde. Ja, måske. Men jeg glemmer bare aldrig hans blik. Jeg håber virkelig, han er ovenpå igen. Det er jeg sikker på, han er. Giv det noget tid. Du er så pisse lækker, mand.
sammen og sidder der. Hvad fanden har du købt det med henne, altså? Bare noget Netto, tror jeg. Skål. Skål. Hvad så? Fuck. Hvad? Sofie lige kommet. Vidste du godt, hun kom? Nej. Skal jeg få min kammerat til at bede hende om at gå, eller hvad? Nej, så ved hun, jeg har noget med det at gøre. Må bare ignorere, hun er her. Jeg har også klaret mig fint uden hende indtil videre. Ja, du skulle da bedre tænkt uden hende, ikke? Ikke? Jo, skål. Jo, skål. Helt 2 sekunder. Jeg går lige ud i køkkenet. Ja. Skal du med mig hjem? Nej. Jo, kom nu. Skal nok lov at være sød. Du klagede ikke sidste gang. Fjern den hånd. Du kan jo godt lide det. Så fat det dog, din idiot. Jeg vil ikke have noget med dig at gøre. Hold den her. Hvad fanden laver du? Slap dog af, mand. Jeg stod der bare lige og snakkede med trunden. Forstår du ikke et hint? Jeg vil ikke have noget med det at gøre. Du er måske ens kæreste. Ja, det er jeg faktisk. Hold da kæft, det tror jeg sgu ikke på. Vi har slet været nær hinanden hele aften. Desuden har jeg også knippet ind. Hvad fanden er dit problem? Skyd med dig. Tving mig. Det tænkte jeg sgu nok. Du er bare en fucking kujon, der har det hele i munden. Er det okay? Ja, han var bare fuld af dum. Skal vi gå ud for at snakke? Ja, det kan vi godt. Fik jeg sagt tak? Ja. Tak, Michael. Det er dejligt at se dig igen. Er det? Jeg troede ikke, du ville se mig mere. Hvorfor siger du det? Du ved efter sidst. Jeg ved det godt. Undskyld, Michael. Det havde du ikke fortjent, men jeg var ikke mig selv, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Du gik over grænsen, Sofie. Jeg kunne slet ikke kende dig. Jeg kunne ikke engang kende mig selv. Jeg ved ikke, hvad der skete. Hvad så nu? Hvad mener du? Står vi her, fordi vi skal skændes igen? Eller står vi her, fordi du vil noget? Vil du noget? Jeg har savnet dig af helvede til. Men jeg har ikke set dig et halvt år. Jeg har ikke hørt fra dig. Vi kottede bare fra den ene dag til den anden. Og nu kan jeg ikke lade med at tænke på den fucking idiot. Nej, men... Det var svært for mig dengang. Jeg kunne ikke kende forskel på, hvad der op og ned, og jeg synes, det hele gik for stærkt. Men... Jeg savner dig virkelig. Betød mit kys noget? Ja. Hey. Hey. Tak for i går. Hvor blev du af? Det er en lang historie. Mm. Okay. Sofie. Hvad sker der? Jeg ved det ikke. Jamen, var I sammen? Hun vil gerne mødes med mig i aften. Altså, er du sikker på, at det er en god idé? Jeg mener, efter
Efter alt det der, I har været igennem. Hvorfor ikke? Tror du klar på en frisk? Jeg er klar på en frisk. Okay. Ja, du ved, hvad der er bedst for dig selv. Altså, jeg håber bare, jeg kan køre rundt med dig, altså. Ja. Ja, men jeg er altså nødt til at løbe. Jeg har en lejlighed, der skal tømmes for sport og tomme øldåser. Ja, cool. Vi snakkes. Hey. Speaking from my diary.